Hvordan vil du udtale det, der står bagved dig der? Sephora. Sephora, tror jeg. Sephora eller sådan noget lignende. Sephora, tror jeg. Sephora. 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 Ikke Sephora, men Sephora. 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 Det er fransk. Ja. Og Det betyder kærlighed. ved du, hvad det er? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Jo, det der det nye franske... hvad hedder det? Det er sådan noget make-up og parfumer og sådan noget. Kvinder er altid nysgerrige på make-up. Okay. Altid. Okay. And we think that makeup makes us beautiful. Hvis det er fint, de gør noget af sig selv. Så ser man lidt finere ud, og man får sådan lidt en... Jeg tror også, man får sådan lidt en facade på, så kan man gå ud, og så derhjemme, så kan man slappe af og tage det af. Hvad synes du om, at det kommer til Danmark? Det synes jeg, det er rigtig fedt. Jeg håber, at det bliver billigt. Sephora. We have the French experts here from Sephora France. How do you pronounce Sephora? Sephora. The Danish version, Sephora, is that approved? That's fine. It's approved. I think Okay. it's approved. But the real thing is? Sephora. Jeg har hørt, at det skulle være super fedt og god kvalitet, og det er meget populært i Paris.